gadget nummer 3. Ja. Nu skal vi over til noget, som ja, vi har jo ikke kameraet, desværre jo. Men ej, Alexa Mini, undskyld, der stod der, der skulle have stået LF her bagved. Vi beklager. Nej, det må jeg også sige. Vi skifter til det her lækre billede, ikke? Ja. Så jeg har jo sådan et billede her. Hvad er Men det er, AF lavet sidste år, eller forrige år, lavede de en Alexa LF, som var det store kamera, som man normalt bruger til spilfilmsproduktion. Ja. Og der var jo, på det tidspunkt, da det blev introduceret, så var der jo allerede gang i, at det kunne jo være lækkert, hvis det her format, det her store kamera, så ville komme i en udgave. Ja, der var jo ligesom det, der var på Alexa minikamera. Ja, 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 ja. Og der udtalte Ejs og sagde, jamen hvis vi kunne, så havde vi gjort det. På det tidspunkt, der var teknologien, det der skulle gøre for at gøre det så småt, ikke parat, eller var ikke på plads. Okay. Så det har de så introduceret nu her på NAB i år. Ja. Så nu er det, i princippet er det en LF'er, der er skåret halvt over. Og så har den store sensor, altså det der hedder full frame sensor, altså 24x36 sensor. Det vil sige, det er jo sådan en LF'er her. Det er præcis den. Det er den, vi taler om, den lille udgave. Så selve formfaktoren er i princippet det samme som en Alexa Mini. Det, der er anderledes på den, det er den, der kloster sidder derude. Så man har på nuværende tidspunkt formået at få presset al den teknologi, som der var i et stort kamera, ned i det her lille kamera. Og så i princippet ser jeg, fordi der er mange andre ting, som gør, at LF'erne, altså Alexa LF'erne, er mere interessant til en spillefilmsproduktion. Okay. Hvor den jo slet ikke er, LF'erne er jo slet ikke interessant til at have på en gimbal, for eksempel, eller på en steadicam. Det er jo meget rart. De har så kommet med en ny mount, så det hedder ikke en PL mount, det hedder et LPL. Okay. Så det er en large PL mount. Og de fleste af de producenter, der laver objektiver, altså Cook og Ingeniør og Zeiss, har fået lov til at få designer, så de kan designe deres objektiver, så det kan passe herpå. Når det så er sagt, så findes der en adapter, man så kan lægge ind i denne her, så man kan bruge sine gamle PL objektiver. Okay. Og så er der så problemer med, at 24-36 er større end 18-24, så kan man sige, så kan man jo ikke, nogle gange kan man jo ikke bruge de gamle objektiver, så at sige. Det vinitere simpelthen. Men så kan man crop sensoren, så passer det lidt igen. Vinitere til dem, der ikke lige ved, hvad det er? Vinitere, det er, at hvis man kan se sorte hjørner i kanten. Nu er jeg ved at rive skærmen. Ja, hvis nu det var et billede, man så skulle se på, så er den vinitering, der vil der komme nogle sorte mærker herude. Det er så, at objektivet ikke dækker helt ud. Og det betyder noget med den udlysningsvinkel, der er på optikken. Så den er i din jætte. Ja, i gamle dage, der sagde man, at den, når man kiggede eller noget med lys, så var det 33 mm. Nu skal det jo være næsten, jeg tror, det er 47 mm, det skal være, for at kunne lyse helt ud. Vi har en feature-liste her, som er der noget af det, du vil fremhæve, som... Det som jeg jo gerne vil fremhæve, det er jo, at Kodak har jo lavet en optagemedie til LF-kamera. Ja. Altså til LF, altså Alexa Mini LF'er, som er en det virker næsten på en lille smule større end et S-bar-S-kort. Okay. Og det er så en 1 TB eller 2 TB størrelse. Ja. Og det er, at man i stedet for, at man har det, ja, du kan se Kodak for at lave det, i stedet for, at den var bagpå i gamle dage, så er der så kommet den her nye boks på, hvor man så kan sætte kortet ind i. Det gør det lidt nemmere, lidt accessvenligere tilgang. Der er kun én slot i, ikke? Eller hvad? Jo, det er okay. Ja, der er ikke noget med, at man kan tænke overtage fra kort til kort. Men det er jo heller ikke så presset, når hvis det er en spillefilmsproduktion, så stopper man efter gang. Så det er jo ikke, man skal ikke være på hele tiden. Udover det, der laver en viewfinder, som jo er væsentlig, den er blevet lavet ergonomisk. Man har fået nemmere tilgang til knapperne. Ja. Og i princippet kunne man sætte kameraet op i en kran, og så kunne man bruge sin viewfinder med den lille monitor der, og så har man start- og stopknap og sådan nogle ting inden for rækkevidde. Selve okularet er også blevet bedre. Okay. Det er OLED. Yes. Okay. Yes, yes. Lækkert ser det bare ud. Det er rigtig dejligt. Det er det i hvert fald. Hvis man skal diskutere lidt, hvor hurtigt det kan køre, så kan det optage, så er det op til 90 billeder i sekund. Okay. Og der er så der, hvor det adskiller sig fra Alexa-kamera, det kan jo filme op til 120 billeder i sekund.
Og det er så, så, det er så den højeste, det er så den højeste opløsning. Ja. Altså 4K. Ja, og det skal jeg så også huske at sige, at det er 4K. Ja. Ja. Man kan vel... Det tager man jo næsten som givet efter. Ja, det ved jeg ikke. Hvis jeg prøver, inde på deres hjemmeside kan man gå ind, og så kan man se, hvad for nogle objektiver, der passer. Der har sådan en lager. Og så kan man også gå ind og så tjekke, om hvor meget er det egentlig, at dataen er. Ja. Hvor meget data er hvor meget optager på, hvis man 1 terabyte det højeste oplysning, det bliver brugt på 30 minutter, så er det væk. Ja. Så det er en væsentlig mængde af data. Og det er så taget i den højeste opløsning, men ved 25 billeder i sekund. Så bare forestil dig, hvis man sætter hastigheden lidt op, så går det stærkt. Men så har den alle de samme features, som storebroren har? Næsten. Ja. Næsten. Den har ikke 3 monitorudgange. Det har den ikke. Den kan heller ikke levere 3 forskellige signaler ud til de der monitorudgange. Så der er nogle begrænsninger, selve den måde, den optager også. Så men ellers så sensoren er det samme, looket er det samme, postproduktion eller workflow er fuldstændig det samme. Sådan så hvis der sidder nogen grader eller noget, de aner jo ikke, om de får noget for en LF'er, eller de får noget for en Alexa LF, mini LF'er. Ja, eller så man kan også mixe det i produktion. Absolut, det gør de jo. Hvor mange Alexa er der egentlig solgt af den gamle version? Altså minien, tror jeg, tænker du på? Ja. Det har jeg ikke talt på. Det er mange. det er det i hvert fald. Jeg ved det ikke. Og der er kun hvis du tænker at worldwide, så... Nå, nej, jeg tænkte på i Danmark jo. Det er ikke 25 stykker. Det er nogle gange, det er jo ikke altid, jeg får lov til at levere dem. Okay. Nu skriver Søren Nielsen til, at er der fiberudgang på? Der er SD-udgang, men der er ikke fiberudgang på. Det er der ikke. Og det er en boks på siden af, Søren. Så. Ja, og så kan det ikke lade sig gøre. Nu skal de have kameraet først. Ja, det er sjovt med det der kamera, det er, at når det bliver præsenteret, så får vi jo en idé om, hvornår det kan leveres. Ja. Og de siger, at de kan levere i juli måned. Okay. Men nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger, men det er jo nok ikke et stort stykke antal. Men de har ikke sagt, hvilket år? Jo, det er jo. Jo. Når de siger, at det bliver leveret i juli måned, så leverer de i juli måned. Ja. Men jeg har aldrig sagt noget om, hvor mange. Nej. Så der er ventetid. Det kan der være. Super. Vi glæder os til at se. Der er jo det. Der er også, hvis man ser billeder, så er der jo en mini-site, der hedder Alexa Mini LF, som man kan hugge sig ind på. Ja. Så kan man også se nogle af de vidunderlige billeder, der er lavet. Det ser ret godt ud. Jeg vil gerne have video med, men vi kunne ikke nå. Nej. Det er jo også fint nok. Det kan man jo bare gøre, som man har lyst til. Det er da det. Ja.